Når du skal oprette en bruger på MobileyeMe, skal du gå ind på mobilize-me.org. Herinde skal du vælge Organizer i menuen. Her kommer du ind på selve Organizer-delen, hvor du har mulighed for at logge ind eller oprette en ny bruger. Vi skal oprette en ny bruger, så derfor klikker vi her og udfylder formularen. Der er også mulighed for at udfylde brugerens formular, altså den bruger, som vi har på iPad'en. Du kan også herinde angive din licenskode. Når du har gjort det, kommer du tilbage til denne skærm og kan vælge at sige gå tilbage til login. Her udfylder vi brugernavnet, som er den e-mail, der blev opgivet, og kodeordet er det kodeord, som man selv angav på den forrige formular. Så kommer du ind i MobileyeMe's planlægningsmodul, hvor du med ganske enkle klik kan lave en aktivitet og vælge en række piktogrammer, som bliver klikket af. Du har også mulighed for at angive navne på de forskellige piktogrammer og aktiviteter. Her opretter vi lige endnu en, så når vi har 2 aktiviteter. Bemærk, at vi lige skal forbi vores brugerfane heroppe, hvor vi noterer os aktiveringskoden. Aktiveringskoden skal vi nemlig bruge, når vi skal aktivere vores app. På vores iPad går vi ind i App Store'en og skriver igen MobileyeMe og søger for det og finder appen som den første app her. Denne app installeres og ligger nu ude på skrivebordet. I appen er der både mulighed for brugernavn og password. I begge felter skal den aktiveringskode, som vi havde på vores brugerfane i Organizeren, noteres. Her er det 3QPR3Z. Når vi har angivet både brugernavn og password, som er den samme aktiveringskode, klikker vi på Login. Og her er vi inde i appen. Det eneste vi skal gøre herinde er at klikke op i højre hjørne på vores opdater symbol, og nu har vi de 2 aktiviteter, som vi oprettede på vores skærm. Her kan vi gå ind på den enkelte aktivitet, og vi kan markere, hvor langt vi er kommet. Og hvis vi går tilbage på den samme aktivitet igen, vil vi springe direkte til den